Godt nytår! Ja, klokken er 24.01, og vi sender direkte her i det nye årtusind. Velkommen til Kasper, specialudgave sammen med drengene fra Brasilien. Og jeg har samlet nogle af de mest markante personer i dette årtusind til at give deres lille nytårsforsæt. Velkommen til dig, Bense Krudemark, opfinderen af atombomben og gardinbussen, så du kører godt til i øjeblikket. Så skal jeg sige velkommen til Drøbel Ingelund, der æltede Napoleons hest om til en 60-personers kajak uden styrmand. Og sidst men ikke mindst, velkommen til FIFA Dublé, det første menneske på jorden til at krydse Hornsherred i en optøjet diligence og oppersmand til at udtrykke sur røv. Velkommen til alle sammen, og jeg beder om et nytårsforsæt. Skal vi starte, Bense? Ja, meget gerne. Jeg vil i det næste årtusind forsøge at holde op med at hælde kogende muld i samtlige Alene Sims kropsåbninger. Det sviner frygteligt i næsten i tilføjet. Meget pisseirriterende. Flot, ja. Flot. Og så skal vi have dig, Drøbel Ingelund, nytårsforsæt. Den springer jeg over. Er du sikker, du ikke har et lige lidt? Nej. Okay, det står der frit for, jeg vil ikke presse nogen af. Til sidst herovre, FIFA, har du et nytårsforsæt? Lad os prøve at høre det. Jeg kunne så vældig godt tænke mig, hvis jeg kunne forlænge min røv 8 meter. Det synes jeg ville være en værdig start på årtusindet. Hvorfor? Jo, fordi jeg holder så frygtelig meget af at skide i salatvaren på Jensens bøfhus. Ja. Og nyttigt, den er kun 3,5 forløb i min røv. 3,5, det var rimelig langt alligevel, jo. Ja, men alt, hvad det strækker til, er ud på dit personaletoilet, når den. Vil det sige, du sidder og skider nu? Ja, jeg er lige blevet færdig. Hvad tør du så med? Ja, jeg bruger pumpen her, det ser jo sig selv. Jeg bruger pumpen. Ja, godt. Tak for det, og personligt der vil jeg bare lige sige, at husk i det nye årtusind, hvis der er noget, I er i tvivl om, så gå ind til en times fotoservice, så kan I lige tjekke, hvad det var, I lavede på det siden. Rigtig godt nytår!